Når man snakker om vikingetiden, kan man meget groft dele op i to perioder. Perioden fra omkring år 800 til omkring år 950, og fra år 950 til 1050. I den første periode stammer det, man ved om Danmark, fra udenlandske kilder. Landet er delt op mellem flere forskellige stammer, og man kan ikke tale om én samlet nation. Denne periode er præget af stor fremgang på grund af vikingernes succes med deres togter. I den anden periode støder vi for første gang på en dansk kilde, der nævner Danmark som én samlet nation under én konge, nemlig Jellingestenene. På den mindste af disse sten nævnes Gorm den Gamle og hans kone Tyre, der formentlig kun har hersket over en del af Danmark på det tidspunkt. På den store nævnes hans søn, Harald Blåtand, og han sættes i forbindelse med et samlet Danmark under én enevældig konge, og han tilskrives også æren for at have gjort danerne kristne. Herved skildrer Jellingestenene således overgangsperioden fra det ældre hedenske vikingesamfund til det nyligt kristnede Danmark. Nu vil vi så komme ind på, hvorfor vikingerne de vandt så meget magt, som de gjorde, og nogle af de største grunde dertil. Vikingerne troede på den nordiske mytologi, som de nærmest viede deres liv til. Det, der spillede den største rolle i forhold til al den magt, vikingerne vandt, var deres religion. Når man som mand troede på den nordiske mytologi, vidste man også, at man skulle dø i kamp. Det var den eneste måde, man kunne komme til Asgård og leve blandt guderne efter døden. Døde man ikke krig som mand, ville man ende i dødsriget, hvilket var en af grundene til, at vikinger ikke var bange for at dø i kamp. Helt grundlæggende kan man sige, at vikingerne vandt så meget magt på grund af deres vikingetogter. Disse vikingetogter kunne være så effektive, at dem, der skulle forsvare sig mod vikingerne, ikke kunne nå samle en tilstrækkelig stor forsvarsstyrke, før vikingerne de allerede var væk igen. Det skyldes blandt andet deres meget unikke vikingeskibe, der kunne klare sig stort set alle steder. Desuden var vikingerne altid godt udrustede, når de skulle i kamp. Det kunne for eksempel være sværd, buer, spyd og økser. Derudover havde de også skjolde og jernhatte til at forsvare sig med. De mange vikingetogter foregik både som plyndringer af landsbyer, men kunne også ende ud i koloniseringer af nye landområder. Da kristendommen lige så stille begynder at brede sig ud i Danmark, aftager det også lige så stille og roligt med de mange vikingetogter. Så står vi her ved Ravningbroen, som er et broanlæg bygget omkring år 980. Selve broen er en stor ingeniørmæssig præstation, i og med at den er over 700 meter lang, og den var cirka 5 meter bred. Det menes at være Harald Blåtand, der har bygget broen, og det var en manifestation af hans store magt, da han var konge. Ravningbroen forbandt to sider af Vejle Ådal. Det er højst sandsynligt, at kongemagten har brugt broen, så derfor bærer den heller ikke så meget præg af at være særlig brugt. Og den har måske heller ikke været brugt i særlig lang tid, fordi at magtcentrene ligesom skiftede.